som jeg altid plejer at gøre. Og jeg skal lige ind til min ven, hvis han er online. Det er han. Se hvor han er. Han er inde i worlden. Godt så. Men hvad synes I om? Hvis I synes alle mine videoer er gode, så skal I bare subscribe dem, hvis I gider. Og like dem, hvis I gider. Men ellers så har jeg ikke noget andet at sige. Jeg skal lige se, om min ven er gået i et andet sted hen, så... Nej. Men jeg skal lige gøre sådan, at I kan høre noget. Og forresten, hej YouTube. Han er pro. Nå, men her kan I se min venturelt. Og siden sidst har jeg fået nytår. Skal I se her. Nå, den er drag. Jeg ved ikke hvor meget den er værd, men den er mega meget værd. Hvad skal vi have, mor? Hvad skal vi have? Som I kan høre bare på den her ligeglad. Vi skal bare høre min stemme, ikke? Ja, vi skal lige snakke om ham. Vi skal lige snakke om ham.
Så hører vi ikke mere hos Justin Bieber, vel? Og men det er da godt nok, at jeg har fået 2 subscribe. Det synes jeg er fint nok. Og jeg har fået måske lidt nogle like på mine videoer. Og så er jeg ikke så stort level, men stadig level 16. Det synes jeg er fint nok. Oh my god. I got it from my daddy. I got it from my daddy. I got it from my hey. Where's get that body from? I got it from my daddy. What the fuck, man? I got it from my dragon. I got it from my dragon. Vi så sgu ikke mere til ham. Og hende der lige tror på min lille søster, og hun hedder Alicia Jessica Petersen. Og hun er bare mega fed. Det kan godt være, at jeg ikke har nogen intro, men det får jeg snart af min ven, eller ikke min ven, jeg får det selv. Jeg laver en, måske i morgen, måske i dag, det ved jeg ikke. Jeg klokken er lidt meget, så jeg aner ikke, hvorfor jeg laver en video lige nu, men jeg prøver. Okay, jeg spiller 195,50 timer, og det er lige med 257 dage. Og jeg har ninja match, og jeg kan komme og synlige, og jeg har grønne og synlige. Oh my god, nervøs. Hvis I ved, hvad sættet er værd, så vil jeg slet ikke vide. Men så ser det. Okay, det er søde. Så er mega søde, mand. Mega! Så er mega søde. Og han er bare mega nu, for han er skamet mine rainbow rings. Og ham der, det er hans ven, han er mega grim. Han er mega grim, mand. Han er mega grim.